Hej og velkommen til minikurset Sådan arbejder du med aktivitetsdatabasen. Først og fremmest så velkommen til fællesskabet. Jeg håber, at databasen kan blive et brugbart pædagogisk arbejdsredskab i din pædagogiske praksis. Lige et par ord om målet omkring aktivitetsdatabasen. Mit mål det er at skabe en fælles platform for fagprofessionelle i daginstitutioner. Det vil sige både for uddannede pædagoger, power og medhjælpere. Det skal være et digitalt sted, hvor man kan søge inspiration, når du sidder og planlægger aktiviteter for din børnegruppe. Og så skal det nemlig også være et sted, hvor man kan oprette lege. Så har du en fantastisk leg eller aktivitet, som du synes, at andre skal prøve med deres børnegruppe, så kan du oprette den. Og hele meningen det er, at jo flere du opretter lege, jo bedre og stærkere bliver databasen som et arbejdsredskab. Sådan lidt om den pædagogiske baggrund, så er jeg rigtig meget inspireret af Kjeld Fredens. Han har sådan en lille advarsel imod alt for meget målstyret pædagogik, og han er meget fortaler for praktisk pædagogik. Han taler rigtig meget om æstetiske læreprocesser, men også de mere håndværksmæssige, og der hvor man bruger kroppen i aktiviteter med børnene, at der skal noget mere fokus på det. Og det er det, jeg prøver at skabe et sted for. Kjeld Fredens bruger det begreb, der hedder multimodal læring, og ifølge ham så er det læring gennem krop og sansers forbundethed til omverdenen. Men det i praksis betyder, det handler om praktisk pædagogik gennem aktiviteter, hvor det enkelte barn det lærer gennem hjerne og krop og følelser. For ham der er læring ikke noget, der det er ikke noget, der bare foregår i hjernen, men det er noget, der foregår i hele kroppen. Han ser hele kroppen som en samlet hjerne, som lærer for hver eneste aktivitet, man er igennem. Så for at opsummere, så Windleaf Community, det handler om at inspirere til multimodal læring. Aktivitetsdatabasen handler om at inspirere hinanden til praktisk, didaktisk pædagogik. Aktivitetsdatabasen skal skabes af pædagoger og er for pædagoger. Godt. Så nu vil jeg prøve at lave sådan en mere praktisk gennemgang af, hvordan opretter du nye lege, og hvordan bruger du databasen. Så det du har været igennem, inden du er kommet hertil, er, at du har skrevet dig op, og fået en login-kode til databasen. Som man kan se på en rød cirkel øverst til midt i, så når du er på databasen, og du er logget ind, som du kan se til højre i den røde cirkel, så får du det her skærmbillede frem. Der den nederste røde cirkel viser, at du kan søge blandt enten børnehavebørn eller vuggestuebørn. Der kan du lave en differentiering. Hvad er det for en målgruppe, du gerne vil søge på lege til? Og så kommer der en masse lege frem ud fra temaer. Hvis det er sådan, at du så gerne vil oprette en leg, så lige til højre for databasen, der står der et link, man kan trykke på, hvor der står mine lege, og sådan, som du kan se nederst til venstre med lille knap, opret ny leg. Hvis det hele er gjort rigtigt, så kommer du ind til sådan et sted, et skærmbillede, som ser sådan her ud, opret leg. Her starter du med at skrive en fed titel, som er sigende i forhold til den aktivitet, du gerne vil beskrive. Hvor mange børn kan der være med? Er det en aktivitet, som er for få børn? Er den for mange børn? Man kan godt lave et interval. Og så også, hvor lang tid tager legen cirka at gennemføre. Minimum alder og maksimum alder. Det vil sige, hvad er aldersspændet for den her leg. Der er nogle lege, der kan man godt lege, når man er 3 år, og også når man er 6 år. Men der er også nogle, hvor man er meget specifik på, hvilken alder børnene skal være. Under aldersgrænsen, der er egentlig for netop at lave skelnen mellem, er det et børnehavebarn, eller er det et vuggestuebarn. Så der klikker du af, hvilken målgruppe du gerne vil lege ind til.
Og til sidst, så vælger du også, hvilket tema det er. Når du har gjort det, så vil det fremgå, når du er færdig med at beskrive legen, så vil det fremgå på den lille bjælke. Der kan du se den her leg, der hedder tegn det du ser til vuggestuen. Der kan være et barn hver gang. Det tager cirka 15 minutter. Man skal være 2 til 3 år, og det er temaet æstetik og kreativitet. Bare lige for at sige et par få ord om de temaer, jeg har udvalgt, så er jeg meget inspireret af kultur- og aktivitetsfag, så derfor har jeg, har jeg udvalgt de her temaer, som er æstetik og kreativitet, natur og udliv, og science, fortælling og sprog, musik, idræt og bevægelse, kulturelle højtider. Grunden til, at jeg lige har valgt dem, og hvad skal man sige, og det jeg egentlig har fravalgt i forhold til det, der er beskrevet i dagtilbudsloven, så har jeg ikke taget, personlig, udvikling med, eller social udvikling. Og det er i bund og grund, fordi at det jeg tænker, det er, at man er født social, så uanset hvilken aktiviteter man er en del af, så så er det helt naturligt, at ens sociale udvikling den sker automatisk. Det samme med personlig udvikling. Du kan ikke deltage i en aktivitet, uden at du får en eller anden form for personlig udvikling. Så i bund og grund der er de to kategorier irrelevant. Ja, trin nummer 2, det er at udfylde i skabelonen, overskriftene, sådan gør du, og legen slutter når. Det du skriver, det kommer til at se sådan her ud, når legen den er oprettet. Så hvad skal man sige, sådan gør du, det er ligesom beskrivelsen af legen. Der skulle du lige, det er den længste tekst, kan man sige, i selve beskrivelsen af legen. Når legen den slutter, det er bare for, at man også ved, hvornår og hvordan legen skal slutte. Trin 3, det er at beskrive en fantasiramme. Jeg kalder det storytelling, men i bund og grund det er det, hvordan sikrer du, at barnet er motiveret for at deltage i det. Det kan man gøre både mere eller mindre ubevidst. Altså for barnet, det kan være gennem rolleleg, det kan være gennem iscenesættelse, som man kan se på det øverste billede mellem lys og skygge og nogle aktiviteter, som bare gør, at barnet er fanget af leg med det samme. Så hvordan er det egentlig, du vil sætte en ramme, som piger børnenes fantasi, sådan at du er sikker på, at de er motiveret for at deltage i den aktivitet, du gerne vil lave. Det er det, der skal beskrives her. Ja, trin nummer 4, beskriver du materialer, helt konkret, helt basalt. Hvis jeg skal lave den leg, som du har beskrevet, hvilke materialer skal jeg så bruge? Og så mange gange reflekterer man jo over sin egen rolle, men jeg vil gerne lave et framework for, hvordan man kan reflektere over sin egen rolle. Fordi det er ikke bare sin egen rolle som pædagog og som samtalepartner, som interaktionspartner, men det er, hvordan styrer du aktiviteten, hvordan kan du, hvis der ikke er noget energi i aktiviteten, hvordan kan du hurtigt lave nogle ting om, sådan som gør, at du kan få energien tilbage, eller man måske helt skal droppe aktiviteten og lave noget andet. Så framework, det er egentlig noget jeg selv har været inspireret af, siden jeg gik på pædagogseminariet, men det er mesterlæreren, forføreren, animatoren og vejlederen. Og mesterlæreren, det her, hvor du ved, hvad børnene skal igennem, og du sidder ved siden af barnet. Det er lidt ligesom her, hvor den aktivitet, jeg har beskrevet, det er et barn, en voksen, som skal sidde og skal tegne noget konkret. Det er meget svært for et vuggestuebarn, så derfor skal der ikke andet være et barn til. Det er jo den aktivitet, jeg beskrev, men her på billedet, der kan man så se, der er et barn, som er i gang med at tegne eller bygge eller sådan noget. Jeg kan slet ikke se det. Ja. Forføreren, det er netop hvor sådan en lidt mere hvor det er lidt mere usynligt, men hvor man skal sige indretningen af det rum, som aktiviteten skal foregå i, der bruger man nogle virkemidler, som gør, at barnet bare bliver naturligt motiveret. Her der kan man se, at det er et spil med lys og skygge, og at det er noget dinosaurus eller vildt dyr
aktivitet, som bare gør, at det er utrolig sjovt at være i. Animatoren er nok den, jeg meget eller mest har brugt i min tid som pædagog. Det her, hvor man for det første bruger lidt virkemidler for forføren, man sætter en ramme for, at børn de kan udvikle sig. Når man laver en aktivitet, hvor animatoren er i hovedsædet for ens rolle, så bruger man helt bevidst aktivt gruppedynamikken. Og hvis vi skal se på de her små børn, så skal man være god som animator til at se, hvad er det for nogle initiativer, de tager. Der er en ude til højre, der er ved at kravle væk. Der er en, der sidder og har det helt vildt sjovt, der sidder og griner. Og der er nogen, der er meget interesseret i de her byggeting, som man kan lege med, de her klodser. Så man skal hele tiden afstemme situationen, og bygge videre på det, der sker i øjeblikket. Vejlederen, det er mere der, hvor børnene, hvor man er lidt mere på sidelinjen, hvor man også sætter en ramme, og måske har børnene også selv sat den ramme. Det er måske mere sådan også en lidt mere usynlig, ligesom forførende, hvor det er rammen, der skaber arbejdet, med børnene måske selv har en idé om, hvad de skal lave, men hvor man så understøtter deres læring, så at de ikke går i stå. Yes. Sidste trin, det er udviklingsmuligheder. Og det er egentlig det I skal tænke på, det er, at selvom man i den pædagogiske branche skal gentage og gentage og gentage, det vil sige, at alle de aktiviteter I laver, skal I gøre igen og igen og igen, så skal I hele tiden kigge på, hvordan kan jeg lave nogle udviklingsmuligheder på den leg, der jeg er i gang med. Kan jeg lige lave om på en lille bitte smule, tweake lejen på en eller anden plan, som gør, at vi får en anden leg ud af det, som ligger lidt ovenpå. Så for mig, når jeg tænker på børns leg og læring og læreprocesser, så handler det hele tiden om udvidelse og ekspansion. Og der er jeg blevet meget inspireret af hele den her, det gyldne snit hedder det faktisk, men det er lidt ligesom en nautilskal, hvor man hele tiden udvider, mulighederne for udvikling. Lige det sidste omkring, oprettelse af legen, det er, at I må meget gerne putte et billede på. Hvis I putter billedet på, så skal I være opmærksom på GDPR-lovgivningen. Det er mig, der i sidste ende godkender jeres lege, så derfor, hvis der er noget, som jeg er i det mindste tvivl om, så sletter jeg jeres billeder. Det jeg selv har gjort for at komme helt udenom det er, at jeg bruger ChatGPT for at lave et kunstigt billede. Så det vil sige, at de fleste af de billeder I ser i legedatabasen er oprettet via kunstig intelligens. Det er bare den nemme måde at gøre det på, og det vigtigste er egentlig også, at man ud fra det billede bare kan få en fornemmelse af, hvad er det legen repræsenterer. Inden jeg vil slutte af og sige held og lykke med arbejdet med aktivitetsdatabasen, så vil jeg bare opsummere omkring, at Wineleaf Community, det handler om at inspirere til multimodal læring. Databasen handler om at inspirere hinanden til praktisk pædagogik. Aktivitetsdatabasen skabes af pædagoger og er for pædagoger. Held og lykke med det. Vi ses. Hej.